Ja, altså vi er jo ikke tilbage i racet endnu, men nu står vi i hvert fald ved døren, så vi kan åbne døren og være med igen. Det handler om her, det handler om at få båden tilbage til St. Petersborg. Det er en russisk båd, den har aldrig været i St. Petersborg, og den skal bare hjem, og det er det handler om. Vi forsøgte jo gennem de sidste mange måneder at se, om vi kunne komme tilbage med en fuld kampdygtig besætning. Men realistisk så er vi en lille smule Monty Pythonsk. Vi har ingen arme, vi har ingen ben, men vi kan stadig vide. Og vi håber selvfølgelig på, at vi kan sejle en skæv bold. Men vi ved da godt, at vi har ikke det bedste kort på hånden her. Så jeg håber på, at det, vi kommer tilbage i racet, kan være med til at spæde lidt til ilden i den gryende storbåds sejlads, der er i Rusland. Og det fortjener Rusland. Så båden den skal bare tilbage til Rusland.